Hej. Hej så folkens, og velkommen tilbage til Kerbal Space Program. Karrieremode for første gang i en stykke tid. Jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle lave karrieremode, men i dag der fik jeg den idé, at jeg faktisk ville prøve at lave en form for... Jeg ved faktisk ikke engang, hvad man skal kalde det. En form for sådan super satellit ting. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er at lave et rumfartøj, sende det afsted. For det er Christian von Køben, sætte en lille satellit afsted, eller sætte en lille satellit af, som kan sådan flyve rundt her om Køben. Så flyve videre til månen. Jeg har ikke tænkt mig at lande nogen steder, så sætte en lille satellit af i kredsløb om månen. Og bagefter flyve videre til Mimus, sætte en lille satellit af i kredsløb der, og flyve tilbage til Køben. Så, det er noget af en mission, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det hele, og jeg skal have planlagt, hvordan jeg skal lave fartøjet, og det hele det er sådan lidt, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Men, vi starter med den her, det bliver en bemandet mission, satellitterne bliver ikke bemandet godt nok, men ja. Vi bare kan gå for fire af dem her, sådan, og en enkelt en mere nedenunder, hold det kæft. Og så skal vi have nogle kraftige engines på. Den skal i hvert fald have en form for... sådan en her, en form for satellit-agtig styrekontrol ting. Jeg er ikke helt klar til at affinde den, jeg skal lige teste nogle små ting, men den her dekoble her, den får vi lige sat der, og så vil jeg en faldskærm på. Der, sådan der. Så skulle den overleve turen i hvert fald. Okay, så nu har jeg faktisk besluttet mig for at lave lidt ændringer på den her, fordi den var faktisk ikke så effektiv, som jeg troede den ville være. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har skiftet de tre kæmpe raketter på siden ud, med fire mindre i stedet for. Så nu kommer den til at have lidt mere, den kommer til at have lidt mere thrust og lidt mindre brændstof. Hvis jeg ikke tager meget fejl. Det er lidt mindre brændstof, det er en tank mindre. Men ja, den kommer også til at have mere thrust og sådan noget. Det hele det burde egentlig gå op. Den anden, det var ikke et brændstof, der var et problem. Det var bare at den, når den nåede op til der, hvor den ligesom lavede sit, hvor jeg lavede gravity turn ved 10 km højde, så havde den bare ikke nok thrust på det tidspunkt til ligesom at komme videre. Så ja, nu har vi den her. Og jeg tror simpelthen bare, at vi ses, når jeg er ikke Christian von Køben, og gør klar til at smide min første satellit. Og sådan der, så er vi faktisk i et kredsløb om Køben, og ja, jeg har lige skiftet til de næste engines, og smidt min sidste, eller min anden tank der. Og ja, lad os bare se at få smidt den første af de her satellitter her. Så ja, vi starter med lige at dekoble den, og så skifter vi til den. Nej, det var ikke den, vi ville skifte til, det var den her, vi ville skifte til. Sådan der, og ja, vi har kontrol over den, det er jo fantastisk. Lad os få slået dem her ud, inden at vi begynder at miste strøm. Sådan der. Og ja. Lad os, det ved ikke, pege den mod solen, sådan så vi får de der satellitter, eller de her solpaneler. Sådan så de får strøm. Den her, der blev siddende, det fik jeg så ret i. Men ja, det gør sgu ikke så meget. Det gør ikke så meget, når den hænger her i kredsløbet alligevel. Så toggle display, lad os se det. Og det kan gøre det samme med den her toggle display. Log temperatures. Gem det der data. Og gem. Nej, det kan vi ikke. Okay. Og ja, så lad os tage sådan et observe materials bay her. Sådan der. Giver ikke ret meget science, men ja. Og så lad os transmitte det data. Så, lad os starte med månen. Vi kan få et encounter med den. Her omkring, vel? Nej, okay. Det er så lidt mere til venstre. Hvis jeg lige kan få fat i den her. Hvor den der? Sådan her, så lad os lige trække den her ned. Der er ingen grund til at overdrive. Sådan. Pege mod den her. Og spoletiden. Wow, okay, den er godt nok noget ustabil. Mere end jeg havde regnet med. Det må jeg indrømme. Lad mig lige tjekke, hvad for nogle engines der er, der tænder her. Ej, okay, men det er kun dem, som der skal tænde. Det er simpelthen bare vægtforskellen, som er anderledes. Men ja, jeg tror, jeg kan leve med det. Jeg skal bare sidde her og styre den her. Så ja, jeg tror bare, vi ses, når vi er omkring månen. Og sådan der, så er vi faktisk omkring månen. Det, jeg så skal gøre nu, det er, jeg ved ikke helt. Jeg håber ikke, at jeg bliver nødt til at lukke kredsløb med det her fartøj. Jeg håber bare, at vi kan dekoble den her, og så lukke kredsløbet med den for sig selv. Det er i hvert fald planen, så derfor så lad os håbe, at det rent faktisk virker. Fordi hvis ikke, så er det sgu ikke så godt. Den har af en eller anden grund ikke noget electrical charge, hvilket ikke rigtig giver mening, eftersom at der er sol på den solpanel, og den drejer bare måske lidt meget for det, men ja, den burde stadig virke.
Det her, det forstår jeg ikke. Hallo. Måske er vi bare nået fra... Nej, nej, se der. Den rammer da. Der er bare ikke noget energy flow. Prøv lige at vente. Jeg tror måske, der er noget galt her. Blocked by Kirby. Hvad snakker du om? Frodo. Den er ikke blokket. Hvorfor kalder jeg den Frodo? Det giver ikke nogen mening. Den skulle meget gerne ikke være blokket af Kirby'en, men okay, det kan godt være, at vi først er blevet nødt til at lave et lukket kredsløb rundt om månen med den her anden raket, som vi flyver i. Okay. Soul exposure, godt. Nu er vi power. Nu har vi power to the people. Extend, og så smider vi den her. Sådan der. Og så skal vi så bare lige have kontrol over den. Der. Det bliver så sådan her. Og så skal vi lige sørge for, at vi lukker et kredsløb om månen her. Sådan der. Okay, nu lader vi den lige være her indtil videre, fordi at jeg har ikke tid til at ordne den lige nu, fordi den her der skal jeg lige have sørget for, at den kommer den rigtige retning mod Minmus. Det bedste ville så måske faktisk være at lave bare en escape fra månen, fordi jeg kan ikke rigtig arbejde med det kredsløb, vi har her. Hvis jeg skal være helt ærlig. Hvad sker, hvis vi gør det her? Jo, det er den her vej. Nej, hvad? Okay, nu kommer vi så ud den anden vej. Men okay, kredsløbet ligner næsten det samme. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg er ude på dybt vand lige nu. Jeg har ikke helt styr på, hvad fuck jeg laver. Lad os komme væk herfra. Oh, what the fuck. Okay, vi prøver noget andet. Okay, så som det er lige nu, så er vores solplaneter blokket af Kirby'en, og det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved andet, end at vi kan prøve at pege os selv. Nu skal jeg lige finde ud af, hvilken retning det er. Pege os selv i den her retning, og så brænde en lille smule. For ligesom at få vores kredsløb lidt ud af. Og nej, vi er faktisk noget smartere, vi kan gøre, hvis vi så ellers er heldige, det er, at vi lige gør det, at vi prøver at holde den her under kontrol, mens vi flyver den, men det er virkelig svært, fordi at den ekstra vægt, eller ikke den ekstra vægt, men den uligheden i vægten, den er bare en bitch. Lad os komme af med en af dem her, sådan, så vi kan få noget, måske mere balance. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om det kommer til at give mere eller mindre balance. Det må vi finde ud af. Og så lad os få den her i lukket kredsløb om månen. Men godt, lad os bare få det ud af det her kredsløb, den har om månen. Og så skal vi have fundet ud af, hvordan vi kommer til Minmus nemmest. Og der får vi et intersect med Minmus. Fantastisk, vi kan fjerne den her, og så kan vi flytte derhen. Jeg er faktisk overrasket over, at vi stadig er i live. Eller ikke i live. Det lyder lidt dramatisk, men jeg er overrasket over, at vi faktisk har klaret den. Og vi har masser af brændstof til at komme hjem og det hele. Vi kommer faktisk til at have en del brændstof, der bare går til spil nærmest. Men ja, det er cool nok. Det har virkelig været noget andet. Jeg har aldrig prøvet det her før. Det var bare en idé, jeg faktisk fik lige inden jeg gik i gang med at optage. Jeg tænkte, det kunne egentlig være meget sjovt. Og det er heller ikke rigtigt, fordi jeg sådan har set det nogle steder. Jeg ved, der er folk, der har gjort det nok. Men det er ikke rigtigt noget, som jeg sådan ligesom har sådan set en video med. Så tænkte, det var egentlig en meget god idé. Så jeg har ikke rigtig haft nogen anelse om, hvordan jeg skulle have gjort tingene. Dekoble den der, skift til den, og vi skal også ordne den, der er i kredsløb om månen, der er ikke gjort endnu. Men det skal vi ikke gjort, sådan så vi ikke glemmer det. Og vores andre fartøj, det er bare på vej ud i kredsløb om Kirby'en igen, hvilket er fint nok, det behøver vi ikke rigtig at gøre noget ved lige nu. Og den har også så meget brændstof, at jeg faktisk nok kan lande den. Hvis jeg skal være helt ærlig. Så de er faktisk ret stabile. Når man tænker over det, hvor meget er den her. Den her, den kommer i sådan en mærkelig kredsløb, men sådan, det gør faktisk ikke rigtig noget. Den kommer i sådan et polart kredsløb. Og vi mister electrical charge lige nu, kan jeg se, så vi skal skynde os lidt at gøre det her, fordi det synes som om Minmus blokker solen lige nu. Eller ikke blokker solen, men blokker for solen. Og... Sådan der. Godt, lad os køre noget science. Vi skal nok lige om i lyset først, sådan, så den her den har strøm at arbejde med. Sådan der. Okay, lad os se om vi kan køre en af dem her. Jeg tror ikke det virker. Nej, det gør det ikke. Hvem er den her? Toggle virk. Nej. Jeg ved ikke om det er en bug. Det tror jeg faktisk det er. Jeg kan ikke rigtig komme i tanke om, at det skulle være andet. Hvem er der et eller andet, jeg ikke ved? Sådan der. Og så lad os transmitte den her data. Ja, så 33.000 det der. Vi kan faktisk prøve at lithobreake. Jeg tror det burde virke. Det kan også godt være, at vi bare rører direkte ind i atmosfæren. Men hvem ved. Nu prøver vi kraftedeme. Der er ikke rigtig nogen grund til at holde tilbage. Hvor kører vi den lige derovre? Jeg så ikke set den. Jeg tænkte sådan lidt, hvor er den henne? Det er månen derovre. Men så var den lige her. Så det der burde ske nu, det er, at vi burde ramme atmosfæren og bremse forfærdeligt hurtigt ned. Og så burde den her blive trukket ned. I kan allerede se den nu, den starter der. Så nu ved jeg ikke, hvor lang tid der kommer til at gå. Men lige om snart burde der begynde at gå ind i vores rumskib. Ej, jeg siger lige om snart. Vi er 40.000.
Hvornår er det, man rammer atmosfæren? Det er faktisk lidt forskelligt. Det kommer også an på, hvor meget fart man har på, når der sådan går i det. Nå, det sker nu. Okay, 34.000. Det er også det, atmosfæren er sådan cirka. Det er der, hvor man sådan siger som sådan en tommelfingerregel, at atmosfæren slutter. Hvis man skal være lidt mere præcis, kan man selvfølgelig det, men altså det behøver vi ikke. Og ja, vi er faktisk på vej ud igen. Så jeg ved ikke, om vi når at få det her ned til et helt lukket kredsløb, men det er faktisk meget interessant. Jeg har aldrig rigtig, det har aldrig rigtig lykkedes mig at ligesom lande på den her måde, eller lave et kredsløb på den her måde, men det ser faktisk ud, som om det lykkedes den her gang. Hvilket jeg er glædeligt overrasket over, vil jeg sige. Der var så lidt der. Jeg har stadig ikke fikset den her måned, kan jeg se her egentlig. Det kunne jeg sgu gøre det. Skulle jeg da? Skulle jeg nok. Kan jeg overhovedet det egentlig? Den siger garanteret, at jeg er i atmosfære eller sådan noget, jeg ikke kan skifte om til den. Den der kan jeg skifte til. Hvis jeg lige gør sådan her. Sådan der. Switch to. Okay. Lad os lige få ordnet den her kredsløb. Sådan. Og... det er bremser ting. Ups. Shit, det er den forkerte side. Den her skal vi også lige have lavet designs ting med, som der er for den. Og det er så, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor meget science jeg egentlig har nu. Fordi vi har sendt en del af det hjem, og det kommer ikke med på missionsrapporten, er jeg ret sikker på. Men det må vi finde ud af, når vi er der. Sådan der, 37 og 132. Rimelig ustabil kredsløb. Eller ikke, egentlig ikke ustabil, men rimelig skævt kredsløb. Vil jeg nok sige. Så lad os lige prøve at gøre noget ved det. Sådan. Okay, godt. Det er fint der. Lad os lave nogle science ting. Den her, der er rigtig tæt på. Den var nu så rigtig langt væk. Og ja, sådan er det bare. Så har vi sådan to lidt forskellige ting. Lad os lave noget. Det her virker ikke igen. Hvem den her? Nej, okay. Jo, hvad fanden den virkede? Okay. Og så lad os transmittere alle vores data. Transmit all. Og så tager den simpelthen bare den tid, den skal tage. Lad os vende tilbage til den her. Se hvad den har gang i. Den er godt nok kommet ind med en mærkelig vinkel. Men det er jo fint nok. Det ser så ud som om, at den er på vej ned i atmosfæren igen. I jeg kan slet ikke snakke ordentligt i dag. Det havde jeg også problemer med i går. Jeg kunne ikke rigtig få sagt nogle ting ordentligt. Jeg kom til at sige, at mine fryser fødder på et tidspunkt og sådan noget. Det var mærkeligt. Ja, lad os bare bremse alt, hvad vi kan nu her, og så prøve at lande sådan et eller andet sted her i de her bjergeområder her. Jeg ved ikke, hvor praktisk det er, men lad os bare gøre det. Let's do it! Sådan der, sikrer os, at vi ikke lander i den der sø. Ditch det der. Og speed tiden op. Til vi ryger ned i atmosfæren igen. Det har været en rimelig succesfuld tur det her. Der har været nogle ting, der er gået galt, vil jeg sige. Altså det er ikke gået katastrofalt galt. Der var nogle ting, jeg ikke rigtig havde beregnet ordentligt og sådan noget. Og nogle ting, som var sådan, altså det hele var ligesom sådan første gang sagt de ting for mig, at jeg havde gjort noget i retning af det her. Så det var lidt, det har været meget sjovt og udfordrende. Vil jeg gøre det andet om. Der har været en del klip, jeg har, eller ting, jeg har klippet ud af den her. Det vil jeg nok indrømme. Men Jebediah, han er glad. Som altid, jeg ved ikke, når han ikke er det, og alting spasser bare ud lige nu, fordi jeg spoler. Vi er stadig ikke helt ramt atmosfæren endnu, men hvis jeg er ret, så gør vi det lige om nu. Nej, okay, se, det afhænger af, hvor meget fart man har på, om man rent faktisk ligesom begynder at brænde. Her der gør vi det først ved omkring 29. Og jeg kan lige præcis se månen, eller er det Minmus derude? Det er nok Minmus, månen er bag os. Normalt plejer man faktisk ikke kunne se Minmus, det er en sjældenhed, at man kan det, synes jeg, når man sådan ligesom flyver rundt, men det kan jeg faktisk herfra. Det er jeg overrasket over. Lad os folde den her joke shoot ud. Speed up endnu en gang, og så lander vi lige nede imellem de her bjerge her, en lille dal med nogle træer og lidt af hvert, og der er et flot bjerg derovre. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor langt havoverfladen bliver, så jeg ved ikke lige, hvornår den der faldskærm folder ud. Sådan der, okay. Jebediah, mission accomplished. Du har været en god pilot, selvom det har været mig, der har styret det hele, men ja, helt sikkert. Kom så ned med den her, sådan så vi kan få recovered den. Space Center. Og ja, så lader vi bare de der satellitter være i kredsløb indtil der sker noget. Vi kunne faktisk have lavet nogle crew reports med Jebediah, men det gør ikke så meget. Jebland, Munting, hvor er den henne? Satellite Deployer. Der, den er hernede. Recover. Og den får vi 80, nej, den, nu er vi oppe på 80 science set ud til, så ja, vi har vel samlet lidt. Jeg mener, jeg var nede på rimelig lidt sådan fra før, så ja, hvis det ellers er gået igennem alt science fra de der satellitter der, så er vi nået lidt op, så det er fint nok. Så,
alt hvad jeg har at sige fra nu af, det er tusind tak, fordi I har set med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og så er det Christian, signing off. Peace out.